Bag. det er bare altså hver uge, der ved jeg jo godt efterhånden nu. Jeg kommer ind på en mær masse mærkelige ting. Især når jeg kan om natten og sådan, ja. så ligger jeg i sengen og tænker over at... det. Er noget med nogen dyr? Nej. Okay. Er det noget Hvad? seksuelt? Ja, jeg synes nej. bare at ofte der er et eller andet. Så er der en kylling og så er der Nå, dinosaurer nej. og så er der Nå, Nej, det handler med drømme gør gøre. Nå, okay. Det var fordi jeg så jeg så side plus behind the scenes ting ting der. Ja. Tænder video. <laughs> Nå, det skulle du lidt at se eller altså, Jeg var faktisk surprised. Jeg troede, jeg trod ikke at uh, sådan og de har det hele med? Ja, yeah. oh, wow. det er så, Jeg har set indtil, at de begynder at snakke for sig sådan, okay, jeg, jeg skal alligevel noget nu, så kan jeg se det andet senere. Der er gået halvanden uge, jeg har stadig set det. Oh, nice. Altså, behind the scenes eller videoen? Nej, behind the scenes. Ah, oh, okay, okay. Der bliver vist alt. Altså sådan, det er sygt nok, men fair, yeah. ja. Du kan også det se det sig hele. det okay, æh... <laughs> Ja, Det tror jeg. De var i hvert fald gode. <laughs> Anyways, jeg er til at tænke på, uh, der var <laughs> en fra crewet, uh, John eller hvad han havde han havde fødselsdag. Ja. Og det fik mig bare til at tænke på, jeg ved ikke hvorfor, men, kan jeg vide, om vi egentlig, alle sammen er snydt i verden? At vi har løjet for hinanden hele livet igennem? Fordi, kan jeg vide, om alder overhovedet ikke definerer, hvor gammel din krop egentlig er? Hæ? Øh. Hvis du tænker over det, sådan, vi alle har vel en opfattelse om, Vores krop, den bliver, lad os sige, cirka 100 år. Uh -huh. Plus minus. Det uh -huh. har vi vel alle sammen opfattet uh -huh. Jeg tænker 27, men go for it. <laughs> men der, der er jo nogen, der er allerede, desværre, går bort i 60, 50, 70 yeah. og whatever. Hvad hvis deres krop allerede, måske inderst inden, er som 100 år, men kun er 70? Men det er fordi, det er fra krop til krop. Men, det er det, jo en sygdom, som de jo. ham, der er Jesper, for eksempel, har. Men det er jo literally sådan, det fungerer. Altså, har du ikke hørt om det der med ens kropsalder? Du kan jo beregne din kropsalder. Altså, hvor gammel sådan er din krop i forhold til din sundhed og sådan noget der. Fordi grund, for eksempel, min farmor døde som 65, 80, år i og hun, grund til, at hun døde, var jo fordi, hun havde dårlig ryg, dårligt ja. hjerte og sådan noget der. Og det, der jo, det er jo sket af nogle hun var valg, ikke, øh, har taget. hun var dehydrated eller noget Hun var hvad? ikke <tød> i sin prime i hvert oh. fald, det er helt sikkert. Rest in peace, grandma. Men øh, så, altså, så, ja, det er jo klart, at hun det er jo fordi, at hun har taget nogle livsvalg, og der er, hun har været udfastet for nogle ting, som bare har trukket hendes krop altså tættere på de 100, før hun rent faktisk var 100, ja. hvis det giver mening. Men det er fordi, sådan, der er jo mange, sådan, hvor man er sådan, øh, enten når man taler sådan, åh, oh, du er meget mere ældre end din alder eller åh, oh, ham der, han holder godt, eller sådan noget. Ja. Og det kan jo godt være sådan, at man tænker sådan, om han er 40, men det kan jo godt være sådan, at hans krop slet ikke er i en fase, som er i den her, 40 års alder. Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det, men det var faktisk bare den tanke, jeg fik her på det sidste sådan Fordi alle frygter var netop for f.eks. 30. Ja. Så den er, lidt, den er lidt, det er lidt peak moment, sådan, hvor man er sådan lidt, ja. men og mindre sådan. du har styr på dit liv, så er det fint. Ja, ja men hvis men, du ikke er gift, og har ni børn, så er det sådan, <laughs> jeg ja, er færdig. Ja, præcis. Men sådan, om det overhovedet er slemt at være der, hvis det er, at man overhovedet ikke er i den ja, ja, jo. Jeg ved godt, du vil det. ved hvor du vil hen ved ja. det. Men, det, er netop det, det er jo der, hvor det handler om, ja, at, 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 at man skal... Det lyder, det lyder så fucking pædofilagtigt, men altså, age is just a number. Altså, du skal, ikke, du skal ikke lade dig definere ja. af, at du er blevet 30, og være sådan, nej, nu er jeg finished. Det er jo ikke ja. bare fordi, fra den ene til den anden, så er din krop er sådan, nej, hey, nu er jeg blevet 30, jeg tror jeg lige, altså, du skal jo bare sørge for at tage de rigtige valg, og leve et godt liv, og være glad for dig selv, og frisk for dig selv. Så kan du være ja. fucking nygyldig, hvor gammel du er. Ja. Nå. No. men så, altså, så til en vis grad. Så alligevel. Yeah. Det der når... Åh, oh, nej, I var der ikke. Hvad for noget? Åh, oh, igen, det kommer... Nej, det behøver jeg ikke engang komme ind på. Det var fucking klamt. Så står vi til Chimillion-koncerten. Står der fire piger. Hvad er de måske 20 år danser foran? Og så har deres altså, livs aften. De hygger yeah. sig og viber og alt det der. Mm -hmm. Og så kommer der... Oh, det kommer Egon bare... Oh, <laughs> på hvad? Uh, 52 uh, eller sådan noget uh, ind fuck, foran. Det er klamt. Og bare sådan lad nu være. Ja, man så altså på, der. Det, på, det, punkt er det måske lidt sådan, ish. Ja. Det er bare, men han føler sig jo bare som en på måske 30, hvilket det ja, stadig er det et stort spring. Ja, ja. Men, det, bare sådan, det er, det jo så der, hvor, hvor, ja, hvor man siger, at fedt nok, hvis han kan fyre den af og sådan noget der. Det kunne han tage med. Men du skal ikke pff, gå hen til yngre piger og... Øh... Man har tænkt, altså igen, han er jo ikke pædofil. Nej, nej. Han er bare Leonardo DiCaprio. <laughs> True. <laughs> altså. Men det er jo faktisk det, der er sjovt, fordi Leonardo DiCaprio blev bare sådan... Alle tænker bare, at han er en fucking god. Ja, yeah, han, han gør også... præcis det samme. Sted, han, det er han ser bare også... godt ud og har vundet en Oscar. Og har fucking mange penge. Ja, også det. Ja, ja jamen, uh. det er rigtigt nok. Det er jo faktisk... Har vi ikke været inde på det før? Eller andet med sådan, at, at, at det der med sådan, når man ser godt ud, så kan du slippe afsted med af mange ting. Fakt. Jo, men det er jo netop fordi, at udseende er alle folks øh, førstehåndsindtryk på yeah, folk. det er rigtigt. Så hvis du er fucking ugly, jamen, så kræver du, at du skal imponere med din personlighed, for at folk de vil respektere. dig. Ja. Yeah. Yeah. Det er rigtigt, ja. Hvis du ser fucking godt ud, så er livet nemt. Jamen, ja. Så er der bare noget, der gør, at folk er mere interesserede i at snakke med dig. Ja. Yeah. Faktisk. Så, sådan er det. Ja, der er jo ikke mange, der snakker med ham her. Lad os bare sige det sådan. Kan jeg og for. han gik videre til en ny gruppe, så han forsvandt bare sådan i mængden. Okay. God tur. Har, jeg har en lige historie. den kan vi komme ind på, øh, på senere også, ja. faktisk. Okay. Nå, men det var bare lige min, min hjerne, der fik et eller andet mindblown i sengen, hvor jeg, jeg lå legit læn tilbage, og jeg så, dig det også og var sådan lægge mig frem, og så... Hmm. det giver ikke rigtig nogen mening, det her egentlig. Men det er jo sjovt, når man sådan vokser op og sådan noget, hvor man sådan... Du, du, altså, du går i en klasse. Alle er sammen ældre. I leger sammen, og alt det der, I fra små børn, og I vokser op sammen. Men mm. nogen, der går det bare lidt hurtigere, og andre, der går det lidt langsommere. Så man, så du er det. så kan man, tænke, hvorfor? Jamen, du er netop derfor, om alderen er en løgn, løgn, om, om kroppen har en inderst en anden form for måde at vokse på, og det er så forskelligt, hvordan du råder ud af din mor på den ene eller anden måde. Altså, jeg tror, der er ret meget at gøre med dine livsvalg. Okay, det kan også godt være. Om, altså for eksempel... Yeah, altså, eller ja. din forældres livsvalg. Også det, yeah. 100 procent. Men du kan jo sammenligne folk, der, der, der lever sundt. Du kan motion mm. og sådan noget der. Og så sammenligne med en, der sidder derhjemme på sin fadags og ikke laver en skid. Spiser usundt hele tiden. Der er ja, de søtten. to. Præcis. <laughs> <laughs> de to, jamen altså de to vil bare have... altså den ene vil bare statistisk set leve så meget længere end den anden. True.